at optage. Men yes, velkommen til, så vi taler om køreplaner. Og vi skal komme i gang her med detaljer om køreplaner. Der er flere køreplan-klasser. Først fra mønster, fra pattern, har vi periodisk, og den har vi symmetric periodisk, og den vi har aperiodisk, og har nogle eksempler på det næste billede her. Og den der afgangsregulering, og vi har frequens og klokkeslag. Så frequens er en fast tils interval, og abuser er frequens regulær, og Copenhagen's metro er frequens regulær os. Der er en rigtig køreplan, en klokkeslag køreplan, som er indtastet ind i Copenhagen's metros computer, som står for drift af metroen. Men there's mål. There's service mål. There's contract med staten. Det er afhængig af frequens regulering, ikke klokkeslag. Så det er målt i folie, hvor mange tog kører vi, og kører det med en jævnligt frequens hele tiden. Det er deres mål i følge contract med traffic, med Copenhagen's kommun og Frederiksberg. Så, eksempler. Til venstre har vi en aperiodisk køreplan Flixbus, som kører kun tre gange, og faktisk kun, hvis vi kigger her lidt dybere, på lørdag, om lørdagen eksempelvis. Om lørdagen kører det kun to gange på, og på fredag kører det os kun to gange. Så faktisk, hvis jeg tænker i detalje her over deres køreplan, på nogle som helst dag, det kører kun to gange om dagen. Men det kører ikke på det samme tid hver dag. Og deres tider er ikke nemt at huske. Det er bare tider, som er valgt, fordi det er glade for disse her tider. Eller de synes, at de fleste kunder rejser er glade for disse tider. Men det er ikke en regelmæssigt afgang af busser fra København til Oslo. Nej. Så det er aperiodisk. Og det er typisk med togtjenester, som ikke kører flere gange om dagen, at det er aperiodisk. Det er også typisk i gamle dage, at næsten alle køreplaner var aperiodisk. Der var ikke noget. Jeg vil sige, før 1903, var der næsten ingen køreplaner, som var periodisk. Det var L, næsten L, aperiodisk. Og den til højre har vi en periodisk køreplan, som de fleste af os oplever i dagligdag her i Danmark og også i Sjælland. Det er faktisk en stor sejr, en stor succes, at så meget af vores nationalt køreplan er periodisk. Det er en stærk stykke arbejde til at lave en køreplan, som kan køre hele tiden på det samme klokkeslag hele arbejdsdagen. Og her har vi lyntog til Aarhus, som er periodisk, fordi det kører hver enkelt time på det samme klokkeslag 56 minutter efter eller 4 minutter før klokken. Og regelmæssigt, som en maskine, som en arbejds production linje. Afgang. Så det er periodisk tidsplan. Og så her har vi symmetrisk periodisk køreplan,
Så symmetrisk er ikke bare periodisk, men det er også symmetrisk, fordi hvis du kigger på en linje, en flad tidslinje, hvis man kigger på begge sider af tidslinjen, er toe position, toe status, toe kørlinje det samme. Og her kan du se, jeg har sat en nul piler, double piler her, at toe kørsel er det samme på begge sider af tidslinjen i hver team. Så det er symmetrisk. Vi taler ikke så meget om symmetrisk periodisk køreplaner, fordi det er en flat grafik billede, men det kommer ikke til at blive særlig interesse til kunder. Typisk passager gilder ikke tænke over, jeg kører på en symmetrisk køreplan, jeg er så glad for det. Nej. Så det er mere teknisk, det er mere en teoretisk samtale. Men periodisk, det har mening. Periodisk køreplan har mening, det har mening til kunder, fordi det er super nemt for at rejse til et gem, at rejse til et husk. Det er afgangs til, og jeg selv er glad for det. Hvis jeg skal pendle i daglig dag med tog, jeg gør det ikke nu, jeg cykler til arbejde de fleste dage i uden for covid-tider, men jeg cykler til arbejde, så jeg er ligeglad med Fendley køreplan i dag, men det var until, når jeg vil vænel til at køre med tog hver dag til arbejde, og jeg var meget glad for, at jeg kan tænke bare, okay, tog kommer 8 minutter efter 10 minutter klokkeslag, så eller 18 minutter, hver 18 minutter, så eller 18, 82, 83, og så videre, 84, 85, og så videre. Så det var meget nemt for mig til at huske, okay, jeg skal ud nu, og jeg har 5 minutters pause på 7-11, til købe noget kaffe ind, og den på tål. Og så det er flere kunder, som er meget glad for den her periodiske køreplaner. Og den her har vi en lidt højere niveau, en lidt mere astringelse her. Okay, fint nok, jeg har en periodisk køreplan, men nu vil jeg have alle tog, eller alle busser, eller alle transporttjenester til at mulles op samtidig på tiden. Og det kræver en stor arbejde, og det er simpelthen ikke muligt her til den på alle steder, på alle stationer. Det er simpelthen ikke muligt. Men i vigtige knudepunkter, som er muligvis Aarhus, Fredericia, Roskilde, vi prøver. Vi forsøger at have så mange tjenester som muligt op på samme tid. Og det er også ideen bag togfonden. Er der nogen af jer, som kan huske togfonden? Det er meget gammel nu. Det er næsten så gammel, som det startede, når du I var i dagligstue. Så togfonden! Hooray! Men togfonden var opbygget bag ideen, at Danmark skal have en integral timedrift. Og det timedrift skal være sådan, at alle tog muligt hver time samtidig i de største byer, det vil sige Odense, Aarhus, jeg tænker også Fredericia, Odense, Fredericia, Aarhus, København. Det var meningen, at med det høje hastighedsbane, alle tog skal komme fra begge retninger, skal mødes samtidig i disse her store stationer, så at det kan veksle passagerer med det lokale bane og med busstrafik. Og så det var meningen bag timer togfonden.
Og jeg kan love dig i dag, at det kommer ikke til at ske. Så det er lige meget. Vi stadig er i gang med en høj hastighedsbane. Vi stadig har en stor togfond, og vi stadig investerer stærk i tog. Men her det, den her model om en fast team adrift og en jeg tvivler på, at det kommer til at ske. Det er så mange ting, som har ændret sig, og så mange konflikter politisk, og det tager så lang tid, at det har blevet til nok for at folk, der kommer ind og rører med ting, og forstyrrer ting, og forstyrrer planer, som at, og nu det er tale om en Kattegat bro, og hvis der kommer en Kattegat bro, og jeg selv er en stærk støtte af Kattegat bro til baner. Hvis der kommer en Kattegat bro, det giver ikke mening at lave den her stærk, så store togfond med en høj hastighedsbane på landevej til Aarhus. Hvis vi har en Kattegat bro, så kan køre det meget hurtigere over Kattegat. Så jeg selv er en stærk støtte af Kattegat bro, fordi jeg tror, det er faktisk en bedre løsning end høj hastighedsbane over Frøen. Men, og den jeg sagt noget tidligere om højfrekvent køreplaner. Så her har vi højfrekvent køreplaner. A-busser, højfrekvent køreplaner. Og A-busser kører ikke på klokkeslag. Det kører ligesom Københavns Metro. Det er målt ikke på klokkeslag, men ifølge tils afstand mellem afgang. Så som mener, hvis en A-bus er forsinket, målet er ikke, at det skal komme op til tiden igen. Målet er, at det næste A-bus skal køre regelmæssigt det fast tils interval efter. Så hvis første bus er forsinket, det næste bus kommer ikke op til tiden. Det næste bus bare kører direkte 3-5 minutter efter. Så det er en ja. Jeppe. Eller er det nogen som har spørgsmål? Nej. Okay. Så det er en anderledes mål at check kvalitet og muligvis. Men det er okay. Jeg tror, at i de fleste tilfælde, det er okay, fordi når en transporttjeneste kører så tæt, så mange afgang i fast, i kort intervaller, jeg tror, at de fleste kunne lige glade, hvis det er på en trickle køreplan, eller det bare kører hver 3 minutter. Så. Og den her har vi ringbanen. Og ringbanen stadig kørt. Det er en høj frekvens, men det stadig kører til klokkeslag. Og det er nødvendigt, at det kører til klokkeslag, fordi det er på en offentlig jernbane. Og det er nødvendigt, at det er koordinering med muligvis andre tog. Så det er ikke så godt, hvis ringbanen bare kører noget som helst. Så ringbanen holder til en fast klokkeslag. Uanset det er en høj frekvens også køreplan. Yes. Så hvad er en god køreplan? Så nogle data. Så her nogle. Jeg kender ikke kilden desværre, men jeg igen en gang til en så stor en del af vores viden her og vores presentation stammer fra forskning på DTU transport i gammel i 5 år, 10 år siden i Lyngby. Så jeg er ret sikker på, at den her sporskema stammer fra forskning på DTU transport. Og disse sporskema til folk, til rejser med offentlig transport eller almindelig daglig transport, fordi vi har billigste os her ind i vores data og cyklister. Men jeg har set noget rule circle. Jeg har sat noget emphasis for stærkning over noget række her. Og meningen bag min
men forstærkning af disse her resultater er, at man kan se her, at ikke alle racer har det samme mål. Og så er det lidt svært at lave en køreplan, hvis alle jeres racer, alle jeres kunder ikke har det samme mål. Og så de køreplan, som er rigtig for en gruppe offentlig transport, passagerer og racer, muligvis er ikke så godt til en anden gruppe offentlig transport racer. Så det er lidt en spil til at finde en køreplan, som er tilfredsende til alt. Så jeg har pejlet her til nogle eksempler, hvor unge folk er meget glade for mere hyppige, mere tit afgang, men muligvis ældre er lige glade. Ældre muligvis er, fint nok, jeg har ikke noget andet at lave i dag. Jeg bare venter til afgang til. Det kan ske sådan. Men unge er lige glade om, at de skal skifte transportmiddel eller ej, fordi det er så stærk og unge og sundt, og det er simpelthen er glade for at løbe hele tiden til og fra. Så hvis de skal op en eller trappestige til at skifte transportmiddel, så fint nok. Men os folk, os ældre folk, som skal arbejde, vi er ikke så glade, at vi skal skifte transportmiddel hele tiden. Vi vil hellere bare blive i det samme stol og læse på vores mobil, indtil vi kommer til destination. Så der er flere eksempler her i den her data, som viser, hvordan et køreplan, som er tilfredsende til en gruppe, bliver ikke så glad, bliver ikke tail i mål på en anden gruppe med det samme lyst. Så så hvad skal vi have? Hvilke hvilen skal vi have, så vi kan lave en køreplan? Og nogle af de hvilen her er åbenbart vigtig. Og nogle af de hvilen her er lidt nye muligvis til jer. Vi har muligvis ikke tidligere tænkt om, infrastruktur og rolling material, som vigtig hvilen til at lave vores køreplan, men det er, som du vil se her om få billeder, få slides, det er vigtigt. Men det er også politisk interesse, fordi i de fleste udviklede samfundet, i Danmark, Sverige, Norge, Tyskland, alle steder, er der behov for offentlig støtte til offentlig transport. Der er brug for offentlig penge. Der er brug for skattemidler. Der er brug for, at folk betaler skat, og noget af den her skat skal overføres til offentlig transport, fordi vores indkomst, vores billetindkomst, er ikke nok til at holde regnskab i Amerika. Så selvfølgelig disse her politiske interesser vil have noget for deres penge. De vil have noget tilsvarende til deres støtte. Og så det er typisk at kommuner, Trafikstyrelsen, Transportministeriet, alle former for politisk folk vil have skriftlig en forpligtelse for trafikselskaber, at de vil køre så mange tog på nogle tidspunkt om dagen, så mange busser, og de skal stoppe mindst nogle steder, og der er også tæt trussel i, for eksempel, Folketinget og Traffic Transport Ministeriet, vi vil gerne oprette en ny fjernbanestation
her, og vi vil, at alle lintog kom til stanse her på den her fyrstation. Og det er en kæmpe konflikt, fordi det entail om politisk støtte til en udlandshjørn af Danmark, og som kommer til at koste folk, som bor ind i det store buer, til at spille en del af deres til, fordi det tager noget til et stands toll til at tage eller sæt af en eller to passagerer, og i flere tilfælde nul passagerer. Så politisk mål er vigtig her i forhold til vores køreplanlægning. Så her er nogle eksempler af forskel mellem bane og bus traffic. Nogle flere af disse her er åbenbart nemt at forstå. Jeg kan ikke tænke noget som de fleste af disse er åben er klart. De fleste jeg tror på at de fleste jeg kan forstå alle disse her med det samme. Undtale muligvis kortest interval. Så jernbane traffic har behov for en mindst interval mellem afgang, og det er typisk halvanden time på storbane, og på metroen for eksempel, det er jeg kan ikke huske, det er nul under halv tre sekunder. Men jeg har det ikke på toppen her. Jeg har flere afgangsprojekter, som handler om metro. Jeg har læst flere, og jeg har blevet examinator violator til flere afgangsprojekt på metroen. Og ind i disse her afgangsprojekt, er det skrevet klart, hvad er mindst afgang mellem Københavns metro, men jeg kan ikke huske lige nu, jeg kan ikke huske præcis, men det ligger tæt på halv tre sekunder, 40 sekunder. Det er nul. I forhold til, for eksempel, S-bane eller Fjernbane. S-bane, vi taler om halvandet minut, og Fjernbane, 2 minutter omkring. Og det er afhængig af præcis, hvilke banestrækning vi taler om, hvor er drifthastighed, og kørselshastighed, og også signalanlæg. Så det er flere niveau til køreplanlægning, og det kommer til også mene, at som jeg har sagt tidligere, køreplanlægning er en lang proces i flere omgang. Her er en eksempel om køreplanlægningsprocessen, og vi starter strategisk tre år før, og den kom til taktisk, muligvis et år før, og den daglig operational drift med det samme, og den efter opfølging, hvordan har ting gik, hvad skal vi huske til næste gang. Og der er to typisk metoder eller proceslinjer til køreplanlægning. Det er incremental planning. Jeg kender ikke en dansk betydning til den her. Det er til incremental, men en mindre trin planlægningsproces, hvor vi starter med det gamle køreplan, og vi bare justerer det. Fin justering. Eller mellemstørrelse justering. Og den der er zero-based planning. Og zero-based planning er, at vi simpelthen rulle her hele køreplan væk og starte forfra. Og det er en kæmpe opgave. Det er simpelthen en stort kæmpe opgave, og det kommer ikke til at ske tit.
fordi det er så stort, og det kræver så meget indsats og så meget arbejdskraft, og det kommer til at forstyrre så mange ting. Det er meget sjældent, at vi laver en zero-based plan, køreplan. Meget sjældent. Det eneste eksempel, jeg kan nævne, er eksempelvis opening af Metro City Ringen. Som opening af Metro City Ringen var tæt på en zero-based køreplan, fordi det kommer til at forstyrre vores offentlige transportnetværk så højt, at vi er næsten nul til at starte forfra. Men det var stadig ikke teoretisk sagt en zero-based køreplan lægningsproces, fordi der er stadig flere transporttjenester, som blev ikke ændret på grund af COVID, på grund af Københavns City Ring Metro. Så det var en stort køreplans omlægning, men det var ikke præcis teknisk sagt en zero-based køreplan. Og det er uanset flere af mine kolleger, begge på DTU og på andre universiteter, har skrevet mange fine videnskabelige artikler i journaler og lavet flere forsøg med matematik, programmering og linear programming og køreplanlægningsproces. Uanset hvad du har læst i videnskabelige artikler, det er i de fleste tilfælde, det er stadig en manuelt proces, fordi vi stadig har ikke værktøj, som kan tage de her videnskabelige resultater fra forskning og sætte dem ind som daglige værktøj i køreplanlægningsprocesser. Så det er meget få ting fra videnskabelige artikler, som er faktisk anvendt i dag i køreplanlægning. En stor del af det er processen er stadig manuelt. Så vi har nogle komponenter i det køreplanlægningsproces, og vi er til tilen her. Vi er til tilen. Oh, det er en chatbesked. Jeg skal huske at kigge. Jeg er for ung. Yeah. Vi er til tilen her. Til good til. All right. Og jeg har brug for en til at kigge efter min hund. Jeg kan høre ham ulig gang. han kloge på døren og have nul til. Så vi tager en pause nu her, lidt tidligt, men det er fint nok, vi kører på tilen. Så 10 minutters pause, og vi vender tilbage 10 minutter for 11. Så jeg tager en lille pause her, så vi vender tilbage om 10 minutter. All right. Yeah, today. Så det dukker op en et spørgsmål her. Skal vi lave en køreplan i vores mobilitetsrapport? Og godt spørgsmål. Det er, historien om den her opgave at den her examens project, det started som en aktivitet for vores gymnasia. Hvad kalder det, gymnasia outreach på engelsk. Og så vi vekslede det indtil en examens project til det her kursus, når vi lavede om Motolo program. Og så vi har gradvis skruet op for indhold. Så sidste år, det var på, lad os bare sige, det var på den her niveau. Og i år har vi skruet op, vi har sat ind lidt mere material, så vi har kommet op lidt højere niveau. Og jeg tror, at næste år, jeg vil lave om kursel en gang til, og vi kommer op lidt højere niveau, for flere jer har bedt om det faktisk, har sagt, jeg vil gerne have lidt mere teknisk viden, og jeg vil have lidt mere
lidt mere at slås på, lidt mere gear ind i kørsel. So let us see her, hvad vi har bedt om, og hvad vi har i dag bedt om, og se hvor den passer. Og det er muligvis mindst en årsag, at I skal forsøge at lave en køreplan. Men skal vi kigge her? Problemstilling, som vi har læst, ja. Budget, ja. Så her har vi skrevet, indkøb af det nødvendige antal togsæt. Og så det er faktisk ikke muligt at regne ud, hvor mange togsæt I skal have, uden en rigtig køreplan. Og jeg kan ikke huske, sidste år, hvis jeg kigger tilbage til sidste års rapporter og læste dem, de fleste folk laver en køreplan, men jeg vil indrømme, at deres køreplan sidste år var ikke særlig godt. Fordi vi ikke dækker køreplan-teknik i vores undervisning. Så jeg kan ikke holde dem til at de laver en mal show eller accurate køreplan. Så det gjorde vi ikke sidste år. Men hvis man vil regne ud, hvor mange togsæt man skal købe, man har behov for en køreplan, fordi som vi vil se her efter frokost, jeg vil sætte ind noget i vores presentation her efter frokost, hvordan man beregner antal togsæt. Hvis man skal beregne, hvor mange togsæt man skal have, man har behov for en køreplan, fordi køreplan drejer hvor mange togsæt du skal have. Og hvis du har en mindre køreplan, har du ikke behov for så mange togsæt. Og hvis du har en større køreplan med flere afgange, har du behov for mere togsæt. Så det er afhængigt af hinanden, faktisk. Så det skal være mindst en simple, enkelt køreplan, som mindst viser, jeg tror på, at vi skal have så mange afgange, og jeg tror på, at det skal køre så mange minutter fra A til B og retur. Men vi har også snakket om, at I skal lave en table over muligt tur. Og jeg har snakket flere gange om 10 eksempler. Og så hvis du skal regne ud, hvor langt det tager til tage en tur fra A til B, så for selvfølgelig det skal være en køreplan, fordi ellers hvordan vil du, hvor langt det tager til komme fra A til B med brug af jeres nye togtjeneste. Så det skal være på nogle mål, det skal være en køreplan. Mindst en køreplan, som dækker en team, som er svarende til en typisk analys tilsram morgen til undskyld, min hund vil jeg tager 40. Det er så mærkeligt her, når jeg arbejder hjem i disse her COVID-tider, så vil min hund have forkælelse hele tiden med det samme. Men selvfølgelig, hvis jeg arbejder væk fra hjem, hvis jeg skal på kontor, han er nødt til at bare blive hjem alene og sørge for han selv. Så det er lidt mærkeligt, at jeg kan ikke få til at lade en her til arbejde, uden at han kommer ind og forstyrrer mig. Men, så det skal være en
mindst, jeg tænker på mindst en køreplan og en team, som passer ind i jeres analyse til SRAM, til udarbejde disse her ture, disse her 10 ture, som I skal bruge som eksempel om, hvordan I har forbedret transportnetværk. Ja, yeah. Men det er ikke så svært. Vi kommer til at se her, hvis vi tæller kun om en team, og kun om jeres banestrækning, det er ikke så svært. Det er ikke så stor en opgave. All right. So tilbage til presentation. So Racetil's komponenter. Yes. Yeah. So der er flere komponenter her. Lidt mere detaljer end I har brug for. Lidt mere detaljer end I har brug for. Men vi bare gennemgå disse her, fordi det er en grundlæggende vilen, som I skal have noget contact med, exposure to. Så her har vi startet med vores teknisk køretil. Det vil sige, okay, jeg trædler på gas i bussen, og vi kører. Og den jeg trædler på bremsen, og vi stopper. Okay, fint nok. Så det, hvor langt tog det? Men den ud over det, det er alle disse ekstra tillæg, vi skal sætte ind. Okay, jeg åbner døren til bussen, passager, står ombord. Okay, det tager til. Jeg blev holdt op på en rød lys, på en lysekryds, som var ikke planlagt. Det tager til. Jeg kom slås med en anden bilist, som ville give mig plads i vejbanen, og så flyt væk dig, Audi 800. og så der er flere ting, som vi skal sætte ind i vores køreplan, som ekstra tillæg. Og her i figuren er eksempler af ting, som skal sætte ind. Og hver gang vi sætter noget ind, bliver vores køretil længere og længere, som her i figuren. Vi starter med en kort køretil op til højest, og vi kommer ned, og det bliver længere og længere og længere og længere, indtil endelig vi kommer til vores realiserede køretil, racetil, som vi skal bruge som grundlag til vores offentlige køreplan. Og det er for eksempel noget, som er muligvis ikke klart fra starten. Den her, som jeg har sat pile på, planlagt ventetil. Så planlagt ventetil. Så hvis du er med bussen, og eksempelvis 300S fra Ishøj, og så du kører fra Ishøj til Glostrup til Ballerup. Og bussen kommer til Glostrup station, og det kommer en pause. Og du sidder ind i bussen, og du tænker, hvornår skal vi køre? Hvornår kører vi? Og det er fordi, en bussen er til tiden, og derfor skal vente indtil køreplans klokkeslag, og tog. Bussens klokkeslag er oprettet sådan, at det kan mules op med andre busser og tog. Så det kan være i en køreplan planlagt ventetil, hvor en transporttjeneste kommer til at stå og vente. Uanset muligvis, det kan bare køre hurtigere. Det er noget planlagt ventetil, så at disse her transporttjenester kan koordinere med hinanden. Så det er planlagt ventetil. Og når det er i rejseplanen, du som rejser, som passager, er det til, hvor det er skift af transportmiddel. Ifølge rejseplanen til dig, det er også planlagt ventetil. Det vil sige, når du skal vente 5-10 minutter på en station, efter du har stået af bussen,
og du nu skal tage tog, og der er 8 minutters ventetid til næste tog. Det er ikke en forsinkelse. Det er planlagt ventetid. Det er planlagt, fordi det er en plan i jeres tur. Det er en eksempel. Og den vi har ren forsinkelse. Det er tog eller forsinkel, eller det kommer for meget sne på skinner, eller bussen er forsinkel, fordi det var en meget rel passager, som vil ikke betale deres billet, og så det kommer til at slås med buschauffør. latterlige eksempler. Men det er ting, som sker, som man har ikke styr på. Man kan ikke styre, som kommer til at blive forsinkelse, og som kommer til at forstyrre vores transportnetværk. Så, og så den til næste har vi køretil, teknisk køretil. Og jeg kommer ikke dybe ind i den her emne. Den her er en meget teknisk emne, og vi kommer til at kigge på den her i stærk dybden i jernbanekørsel. Så vi kommer til at kigge på den her i store detaljer. Men her, jeg har lagt op på Learn, og her også på presentationen, bare som meget enkelt statistik, som I kan bruge til at beregne en køreplan til meget almindelig og muligvis for simple beregninger, men godt nok for en første semester rapport. Det er fint nok. Så her er nogle tilstabler, som I kan bruge til at beregne en køreplan. Og så jeg har sat, ja, for eksempel, jeg har lagt ind her afstand. Så hvad mener det afstand? Det mener afstand mellem stationer, mindst afstand. Så hvad det mener er, at hvis du har en lightbane, og det er mindre end 600 meter mellem stansningssteder, er den her beregning 82 sekunder, er faktisk ikke rigtig. Men det er lige mal. Du skal bare beholde det. Nu skal min hund igen. Han kan blive meget strengt, når det er regnvejr udenfor, og han står på døren og vil ind. Jeg har mistet trøjle her. Så det er de her tiler, så det er mindst til til det mindste afstand, og til hver meter ekstra over disse her afstand, du skal bare tilføje den her ekstra sekunder i følge, hvor hurtigt det kører. Så du starter med 600 halvtrace meter mellem stationer, og hvis det kommer en 100 meter mere, så skal du bare tilføje så mange sekunder, som passer til 22 meter per sekund. Og så du laver en længere og længere køretil mellem stationer. Holetil, igen, det er lidt mere teknisk, og vi kommer ikke til at overveje den her emne i dybden. Men det er en vigtig emne i køreplanlægning og driftplanlægning. Det vil sige, at holetil kan ændre sig stærk ifølge hvor mange passagerer det er, og hvor er fysisk tilstand på perronen, eller fysisk tilstand på busstoppestel. Det kan komme til at påvirke, hvor langt det tager til at stoppe og tage imod passagerer og sætte af passagerer, og den kører igen. Og så det kommer også til at påvirke vores køreplan.
Og den i køreplaner, når vi har forsinkelse, det kan også påvirke vores drift højt. Og den her circle, den her on circle, det er typisk meget vigtigt i bus traffic. Ikke så meget i jernbane traffic, men i bus traffic er det virkelig, virkelig, virkelig tit, det kommer til at ske. Og på engelsk, vi kalder det bus bunching. Og det sker, når en første bus er forsinket, og der er andre busser, som kører efter første bus på den samme linje. Første bus er forsinket, og fordi første bus er forsinket, hver stoppestil har flere passagerer end normalt, og så det bliver længere holdetid på hver stoppestil, fordi det er flere passagerer. Og den omvendt, den næste bus får mindre passagerer, for alle de passagerer har stået ombord det første bus. Så det bus, der følger efter, har mindre passagerer. Og så det kører hurtigere. Så første bus kører langsommere, og anden bus kører hurtigere, og så gradvis det anden bus kommer op til at køre lige bag det første bus. Og så det kaldt for bus bunching. Og det simpelthen meget svært at ret. Det er næsten umuligt. Fordi man kan ikke simpelthen køre forbi en stoppestil og vink på passagerer, som står på siden af vejen og siger, ja, jeg gider ikke danse for dig. Vi kører bare. Nej, det går ikke. Så det er meget svært at finde en måde til at skifte undervejs og rette den her bus bunching. Det er meget svært. Og det er ikke noget måde, som man kan gøre det, uden at gøre passagerer vrede. Så og der er flere tale om, man kan høre om flere tale om passagerer, som er bus passagerer, som står ved siden af vejen, og så kigger, når bussen kører forbi, og så det er simpelthen pissevrel, og det lige meget for, hvis årsagen er, vi har noget busbunching, vi skal rette, og derfor skal vi, så vi kører forbi dig. Nej, det passer ikke. Så her har vi planlagt forsinkelse. Så vi har køreplans tillæg. Så vi skal sætte ind mere til ind i køresplan, så at hvis det kommer nogen forsinkelse, vi stadig kører til tiden. Og så det er en svær kompromis, en svær samarbejde med Jelven, Delven, the devil. It's a deal with the devil. vi sætter ind mere til, vi gør vores køretil langsommere, fordi vi vil gerne forbygge os imod forsinkelse, men det bliver en dårligere tjeneste os samtidig. Så ja, den her, der er ikke noget enkelt svar. Det er en stor samarbejde og stor driftelse hele tiden i køreplanslægning. Hvor meget tillæg skal vi sætte ind? Det er ikke nemt. Og her har vi nogle retningslinjer fra 10 år siden. Disse her retningslinjer er L-til under anringer, og ID er det LRL, Andrel, og min selv som forsker, forsker i data og statistik, jeg selv synes, at disse her retningslinjer er forkert. Men min løsning er også meget mere kompliceret og matematikbaseret, og ikke så nemt til at bare sætte ind som en generelt anbefaling til typisk arbejde på en transportselskab. Det kræver mere statistik
statistik uddannelse, og så det er en år at sige, at vi har ikke gjort det. En bedre metal, en bedre vel, en bedre løsning kræver en højere uddannel køreplanlægger, som er som har en stærk statistik baggrund. Og det er ikke indtil nu. Det er flere, som er uddannet i transport, og som arbejder i køreplanlægning nu, som er, desværre er ikke uddannet stærk i statistik og teoretisk fordelinger. Og så det er ikke så nemt at ændre vores vener her i forhold til køreplanstillæg. Og vi kommer næsten via tæt på at blive færdige her. Hvad er tiden? Yes, godt. Til tiden. All right. Nogle ting, som vi kan gøre til at puste op vores køreplan til at give noget mere fleksibilitet, mere muligheder. Eksempelvis skip-stop service, hvor vi springer over nogle stoppesteder. Og jeg tror, at de fleste af os kender den her fra eksempelvis Hillerød S-Bane, eller det er i dag, jeg kan ikke huske på Frederiksens Bane, det er CX, jeg kan ikke huske hvilken linje. Jeg har glemt så mange ting, siden jeg har startet at cykle ved arbejde. Men det er selvfølgelig, det er HX og CX, og på Hillerød Bane, det er A-linje, som kører skip-stop, som ikke stanser på alle stationer. Og så her, og så det giver en mulighed til at skræddersyre transporttjenester til kunder, og give en hurtigere tjeneste til nogle kunder, men det er begrænsninger til, hvor vi kan gøre det, og hvordan vi kan gøre det, især i banetransport. I banetransport er det stærkt begrænset, hvor og hvornår vi kan lave skip-stop service. Og det er også risiko for, hvis vi laver sådan en skip-stop service, at vi gør vores køreplan for kompliceret, og vi også åben for risiko for mere forstyrrelse, teknisk forstyrrelse på banenetværk. Så og vi dækker det mere i banekursus. Så her er en almindelig eksempel om skip-stop service. Det er ikke så svært at forstå. En tjeneste stanser på alle stationer, og en anden tjeneste stanser ikke på alle stationer. Og vi kan se det flere eksempler her. S-bus, imol, almindelig bus. Jeg kan finde flere stoppesteder herude på Galen, på vejen her i Glostrup, hvor 300 S-bus stanser, og flere steder, hvor 300 S-bus ikke stanser, og bare kører forbi, men andre busser stanser. Lokal, almindelig busser stanser. Og så det giver en bedre alternativ, og her igen, eksempler, skip-stop service, faktisk, jeg vil ikke i dag, ja, den her er en gammel S-bane køreplan. Så for eksempel, det siger, at S-bane kører til farm, så som selvfølgelig det gør ikke længere. Så det er lidt gammel. Den her køreplan er fra fra 8 år siden. Så hvornår er den her relevant? Hvornår skal vi tænke over og overveje skip-stop service? Er det en stor rejsepotentiale mellem stoppesteder? Har du store stoppesteder, som er meget vigtige, og mindre stoppesteder, som tjener ikke så mange passagerer? Er det efterspørgsel nok til et fuldt separat tjeneste? Har du nok efterspørgsel? Har du nok rejser? Har du nok passagerer til et fuldt en separat togtjeneste eller bustjeneste?
Er det en stor del af passagerer, som vil gøre på lang tur? På Hillerødbanen, ja, der er folk, som står på i Hillerød, som vil ind direkte til byen eller længere fra, og de vil gerne have en hurtigere tjeneste. 300S, folk, som vil køre hele vejen fra Horsholm, ikke Horsholm, men Kokkedale til Gloucester. Det er meget nemmere at udføre at lave disse her skip-stop tjenester i bus-traffic, fordi bus har mere fleksibilitet til at bare køre, og ikke bliver bekymret over andre busser i nærheden. Men i jernbaner, der er klart begrænsninger om, hvor vi kan have skip-stop, og hvor mange stopper vi kan skip, vi kan springe over, og så det er begrænsninger. Så det er faktisk eksempelvis ikke muligt i dag til at køre en, vi kan ikke køre en express-tog fra Hillerød til København H. Direkt, uden stop. Vi kan ikke. Det er umuligt. Fordi vi har ikke infrastruktur, vi har ikke banestrækninger nok, så at den her express-tog, det her express-tog kan køre udenom alle de andre tog, som står på banen imellem Hillerød og København H. Så det giver mening også, når det er tale om at skifte over til S-banen på kystbanen. Det kommer også til påvirke kystbanen, fordi det er meget svært at lægge en express-tog, når vi har en mere S-bane struktur til vores togdrift. Og vi også mister noget ekstra, for eksempel på Rungsted Kust. Så på Rungsted Kust har vi i dag 3 spor. Det var en gang at Rungsted Kust havde 4 spor, men det har nedlagt 1 spor og kom ned til bare 3 spor. Og så mener at men så at vi kan have en tog, som kan overhale en anden tog, så vi har brug for mere spor. Hvis vi skifter ned til en S-bane struktur med kun tog spor, det er ikke så godt. Så vi er færdige her med formiddagen. Der er flere politiske mål i køreplanlægning, og køreplans form kan ændre sig ifølge vores efterspørgsel og vores behov, og hvad form for tjenester vi vil tilbyde til vores kunder. Det kan blive meget mere teknisk og detaljer beregnet i køreplanlægning, som vi dækker ikke i det her kursus, men det kommer mere i eksempelvis i jernbanekurset om et år. Men vi vil se her i efter frokost, vi vender tilbage her, og jeg giver en præsentation om netværksplanlægning, og vi ser her i vores sidste teknisk lektion, hvordan en køreplan er en strategisk værktøj, det kommer til at have mening for rejsepotential og efterspørgsel af traffic. Så vi ses efter frokost. Så nu er det tid til frokost. Så vi ses igen om Helen and team. Ha' det godt. Nu frokost. Og vi ses klokken 1. Så hej hej. Vi ses.